Den er på 21 minutter og 21 sekunder, og gennemsnitshastighed på 170. Og det har så, på min maskine har jeg en tophastighed på 232. Det er jo helt vildt, fordi når man kigger på Facebook, eller på YouTube, og man går ind og kigger Ironman TT, så kan man jo se mangfoldigheder af videoer. I kører jo ind, altså det er jo, der er et hus der, der er et hus der var en lille vej imellem, og der er stendige, og det går op og ned, og hvordan er oplevelsen af det? Jamen det er jo klart, vi flytter jo ikke husene, fordi vi skal køre derovre. Så det er jo igennem byer, vi kører ind igennem, og det er jo ikke langt, det bedste, det er jo husmure. Der er jo ikke, der har de hus, der ligger derovre. Og det er sten, de er ude på markerne, og det er igennem skov og det er træ. Så der er ingen tvivl om, du skal køre på den side, hvor du er sikker på, at ikke falder af. Og det er det specielt, vi har kørt over, det er, at du kører på en helt anden kørestil, når du kører på almindelige baner. Hvor mange deltager? Jamen, sådan en strand, som jeg er derovre, det er jo det, der hedder Ironman MGP. Det er for nykommer til en streg, og så er det for klassisk, og der er vi omkring 400 deltagere. Okay. Ja. Bliver I så sendt afsted i hold, og en og en? Hvordan kører det? Altså selve løbet, der starter vi jo med 10 sekunder imellem hinanden. Så det er rent, der sker et løb på 10, i stedet for at løb mod de andre. Så det er tidsspring over, hvad din omgang er. Men nåede du overhælde nogen? Ja, det var mest i træning, fordi jeg faktisk det så godt op, så at i det første løb, jeg kørte, da jeg var nykommer, der mødte jeg ikke den eneste motorcykel i halvanden time. Okay. Der var jeg helt alene, og den sidste omgang, jeg fandt ud på det, tænkte jeg sådan, nå, vi tager en til. Det er lidt specielt, og det er kedeligt ikke at møde nogen. Ja. Men du har nok at gøre med dig selv, så det er fint nok. Men du er helt ude over at ligge og helt nede i svingene og helt ligesom på banerne, eller? Ja, altså du har jo på den måde samme kørestil. Du har meget en anden måde at tage svingene, som du skal lære derovre, hvor at vi herhjemme kører mere det, jeg kalder køb, som midt at købe og købe ud. Der kører du meget langt op i svingen, inden du drejer ind. Fordi så har du mere frirum, hvis du skulle gøre noget. Måske noget, du går ud af. Karsten, det bliver mega teknisk. Ja. Ind at købe og midt at købe og ud at købe. Er det fordi, at MyBand den er lavet sådan er højst på midten? Nej, det er vi kører jo på en almindelig bane, hvor du kører for eksempel streg til højre, helt ud til venstre. Så tager du køben indvendigt i svinget, ja. Og så ender du i venstre side igen, når du er ude. Yes. Og der har du bestemt, når du kører ind for det pas. Men her der kører vi meget længere op i svinget. Og okay. Ind til køben, så har du mere plads, når du går ud, hvis det skulle ske noget. Okay. Til at redde den, inden du går galt. Sådan en motorcykel der, hvad er det for, altså, det ligner en, nej, det tør jeg ikke sige. Hvad er det for en motorcykel? Jamen, det er jo en ældre hjem at have TZ 2,5'er, en totakter. Den var der ikke mange tilbage af, men der er nogen af os, der holder med live. Den er fra år 2000, og så er den så sat i stand, inden jeg købte den. Den yder ca. 90 heste og vejer omkring 100 kilo. Det er også vildt. Jamen altså, den går helt fantastisk, og det er jo den er kun bygget til at køre race. Den kommer aldrig, jeg har aldrig været på vejen, så det er en ren race. Så den vejer 100 kilo, du vejer 65, 70? Ja, det var godt 70, ja. Så det er 175 kilo, og så har du så 90 heste at gøre med? Ja. Det er imponerende. Hvad går sådan en 0-100? Jeg ved faktisk slet ikke, hvad den gør det. Det er en totakter, så går det stærkt. Ja, det er en totakter. Det går rigtig stærkt. Det er sådan noget, kan du holde ved? Ja, og så har den jo bygget til kommunal, så vil sige, den styrer og bremser helt perfekt. Ja. Meget høj svinghastighed og meget god at bremse i kraft af, at den ikke er bygget til at køre ned ad motorvejen. Når man kører sådan en omgang, der er 60 km, så kan der jo i princippet være regnvejr i den ene ende og tørvejr i den anden. Men jeg kan se, at du har sliks på helt uden nogen form for mønster i. Ja, men det er sådan derovre, at vi kører ikke i regnvejr. Fordi der bliver tog deroppe i bjergene. Vi har en meget stor højdeforskel derovre. Og når der er tog deroppe, så kan helikopteren ikke lande, hvis vi kører galt der. Og så giver man simpelthen rødt flag, så skal vi køre stille hjem. Det er for farligt, at vi ikke kan blive hentet. Men selv hvis man kører stille hjem, og det er godt, det kan da godt være lidt spændende. Ja, men jeg kører faktisk med mønster i derovre. Det må du også. Og jeg er faktisk en af de få klasser, vi må købe slik, så skal du have mønster i. Ja. For du kan godt ramme tog om med bjergene, så du har et problem. Hvordan gik det? Hvordan levede det op til forventningerne? Fik du den placering, du gerne ville have? Jamen altså, det levede helt op til forventningerne. Vi vandt den pris derovre for det største smil i bilen. Så det var jo, og vi tog for en mand, der har haft det i 10 år, og han er en enarmet road racer. Så det var en enarmet road racer? Ja, okay. Så der tog vi fra.
Resultatmæssigt, der blev vi blev 5'er i newcomer-ræset. Og det må være venstre, han mangler. Jeg ved det ikke, jeg mødte ham jo ikke. Men altså, resultatmæssigt var det mere, end vi kunne drømme om. En 5. plads, og så havde vi en drøm om at komme over 100 miles. I gennemsnit er vi nåede 106. Vi blev bedst, da vi var færdige vores newcomer, så måtte vi køre i en klasse af Super Twin. Og det er 2 cylinder, 150 kubik op til. Og der blev vi bedste 250 kører, altså cykel for det her. Og så blev vi så 25 ud af 50 i den klasse. Så det var mere end vi overhovedet turde håbe på. Hvad kommer du fra? Fordi du, så vidt jeg kan huske, eller så vidt jeg forstår, så er det noget med, at du har ikke kørt en almindelig sæson i Danmark i 16, fordi du kørte TT. Jeg kørte pænt med DM-løb, men på grund af økonomi er det så hoppet over med at vente VM-sæson og gik efter Ironman. Det var det store sats, at vi gjorde der. Så det er for lidt. Hvad gør du så næste år? Jamen, i år hopper jeg nok også lidt over den løbende. Igen for at få råd til at tage over og prøve det igen. Så du blev bidt af TT? Ja, men de havde sagt til mig, når du først har prøvet det, så kommer du ikke tilbage. Og det troede jeg ikke på, men det er rigtigt. Det er okay. Ja, og konen har givet mig lov, så det bliver en tur mere. Okay, jamen det er jo helt fantastisk. Så ja, 90 heste og sådan noget. Der er noget af det, der ser lidt hjemmelavet ud, Carsten. Det er det kan jeg love dig for. Okay, så det er simpelthen... Det er sådan, det skal være. Og det er så noget med, at ind med nogle sponsorer, finde nogle dele, have sin lastbil, og så tog der afsted. Ja, det lyder meget simpelt, men det har faktisk taget mig cirka et år at arrangere det. Fra at vi startede med at kontakte Ironman, der er det over et år siden. Vi startede med at kontakte dem og sige, at vi er en dansker, der gerne går og kører. Og de vil gerne lidt vide, hvad du er, og hvad du har kørt, og hvad du har præsteret. Og så får man så svaret overfra, at de vil gerne se til det, de kalder Newcomer Weekend. Den foregår i løbet af vinteren, hvor du bliver inviteret over, og så skal du over og køre minimum 6 omgange i bil med en erfaren kører. Og når du så kommer hjem over fra den, så er du ikke sikker på at komme med endnu. Okay. Så ud af 84 var det 40, vi været med. Så går du på måneder, du får svar, så starter arbejdet så med at skaffe penge og folk, der vil tage med. Og alle de ting, som du skal arrangere. Hvor stort et team skal du med derovre? Jamen altså, vi var 6 mennesker derovre i 3 uger. Turen tog 3 uger for os. Så det er lidt til nok, du skal have nogen, der vil tage fri 3 uger og bruge sommerferie på det. Så det tager lidt tid at finde. Men det er en helt speciel stemning omkring TT og Ironman. Der er en helt speciel, næsten nærmest broderskab omkring dem, der kører Ironman TT. Jamen altså, det er selv de mest kendte over er, dem snakker man med, at det hjælper en, hvis der er ikke noget problem. Det er englænderne, når det er bedst. Ja. Det er en fantastisk stemning, og man kan ikke blive forelsket i. Du går aldrig alene uden at snakke med nogen. Så det var, du fik et par jolly good, marvelous. Ja, men vi havde en ældre ægtepar, de var nede i Søs hver dag for at se, hvad det gik. Og så kunne han fortælle om, hvad det så ud, da jeg kom forbi ud bag jo. Fedt. Og til sidst så må konen hive ham væk, for at nu skulle vi også have fred med ham. og du skal passe på med sådan en mand, fordi du skal ikke lære ham noget, for han har altså kørt mange år ude på den bane. Han har også selv kørt. Så helt fantastisk stemning, vi har derovre. Ja, det er det. Så næste år, så springer du over noget dansk serie igen, for at køre TT igen. Hvad har du sat en ny målsætning? Ja, det har jeg. Jeg kunne godt tænke mig, at der stod 20 minutter nogle gange. Jeg tror ikke på, at jeg kommer under, men det kunne være det i hvert fald. Så du vil gerne ned på 20 minutter på de der 60 km? Ja. Så skal du have en gennemsnitshastighed på? Det har jeg ikke regnet ud nu, hvad det er på. Men jeg skal nok op og have en 110 miles. Ja. Jeg håber sådan, at 110 minutter for år. I miles skulle lykkes. Carsten, det er mega cool. Jeg kunne bruge en masse tid på at snakke med dig, og det gør jeg også. Men det bliver over en kop kaffe nede på din stand. Og helt klart, mand med det største smil. Tak.